Get running, get running. One, two, three. Dagens programmer præsenteres af Magnum for Pleasure Seekers. Pleats, please. The new fragrance by Issey Miyake. For me, it's obvious. I see the two of us. But only you can tell me what the future holds. Love and love with you tonight. Really need to feel your body tight. So just tell me that. Graceland. For every you. Deichmann. Ny Dove Pure Antiperspirant indeholder ingen parfume, ingen parabener, ingen farve, ingen alkohol. Den er mild mod huden og indeholder kun det, du behøver for at holde huden under armene tør hele dagen. Ny Dove Pure Antiperspirant. Effektiv og mild mod huden. Kun Dove. Schulstads bager har forsøgt at bage et nyt levebrød, der er rigtig godt for dig. Et brød med 120% fuldkorn vil nok blive en anelse for tungt. Derfor har vi bagt levebrødklapper i stedet. Med masser af fiber og fuldkorn får du to klapper fra levebrød, der er gode for dig og perfekte til madpakken. Hver gang du køber en pakke levebrødklapper, donerer Schulstad 50 øre til Kræftens Bekæmpelse. Graceland. Fra 199. Shop også online med gratis levering. Deichmann. I'll polish the leaves, make them green again, shake out the trees, chasing again, spring. Rengør dine vinduer hurtigt og nemt, helt uden striber og dryp. Vinduesvaskeren fra Kärcher. Den hurtige Kärcher slår let den gammeldags pudsning. Kärcher, makes a difference. Former for friskhed, men Arla Lærkevang er den eneste mælk, der er så frisk, at den leveres inden for 24 timer fra gård til butik i hele landet. Svingsulykker. Du kan blive overset. Pas på de blinde vinkler. Kun Viasat giver dig mere fra Premier League. Mere action. Mere drama. Sådan gal igen. Mere lidenskab. De får sig ikke større. Alle de store øjeblikke. Alle kampene. Og online adgang på computer, mobil og tablet. Få alt fra Premier League og de bedste sportskanaler. Lige du får du installationen for 0 kroner. Ring til Viasat eller besøg din forhandler. I denne weekend er der gode tilbud til hele boligen i Ilva. Spar 25% på alle havestole, haveborde og cafésæt. Du sparer også 50% på en dejlig hjørnesofa med chaiselong. Se vores nye forårskatalog på ilva.dk og få masser af inspiration og gode tilbud. Husk, vi er åben hver søndag. Ilva, living with style. You make me feel good. You make me feel so good. Yeah. You make me feel. Come on, baby. You. Start dagen med et glas juice og gør hver dag til verdens bedste dag. You make me feel so good. Fremover følger Bilka og Føtex ugens mange gode tilbud, så du kan få fingrene i den allerede om torsdagen og en uge frem. Like to...
og tilbudsaviserne fra Bilka og Føtex flytter selvfølgelig med, så du nu kan læse dem om onsdagen. Så husk, ugens tilbud i Bilka og Føtex gælder allerede torsdag og en uge frem. Betal for meget? Skulle have gået til Lone Nielsen. Få gratis designer solbriller med styrke, når du køber designerbriller fra 1495 kroner. Vi introducerer en himmelsk kombination for huden. Nye Venus Olay. Olay Fugtbar hjælper til at genoprette hudens fugtighed, mens fem blade barberer utroligt tæt for afslørende glatte ben. Og begyndelsen på guddommelig hud. Fra Venus Olay. Dagens programmer præsenteres